Lars, hvad synes du så? Hvad er det egentlig, Færøerne skal gøre i henhold til krisen? Hvad kan de gøre? Det, der virkelig er brug for, det er, at man på Færøerne tænker på en ny måde, og ikke bare kopierer det, som man har gjort andre steder, men finder en ny måde at gøre tingene på, som passer til den situation, Færøerne er i dag. Ja. Og hvis jeg skal tage 2 eksempler, så det ene det er virksomhedsledere, offentlige, private, hvad de er. De skal udfordre deres eget mindset, deres mentale model for, hvordan de driver virksomhedsledelse. Og jeg tror, som var hovedkonklusionen på seminaret i dag, det var, at man skal gå fra profit til purpose, altså der skal være en mening med det, man gør. Man skal gå fra konflikt til samarbejde, for eksempel samarbejde med sine medarbejdere. Man skal gå fra den traditionelle pyramideorganisation til en netværksorganisation, en samarbejdende organisation, og så skal man gå fra den traditionelle magtbaserede ledelse til en ny form for værdibaseret ledelse. Og det er der alle forudsætninger for at gøre her på Færøerne. Jeg tror, at nogle af dem, der sidder med nøglen, og det er så mit andet punkt, det er faktisk fagbevægelsen. Fordi fagbevægelsen på Færøerne har en tendens til, at den er frosset lidt fast i en gammeldags opfattelse af, at arbejdsgiveren, det er modparten. Og i den virkelighed, vi er i dag, der er arbejdsgiveren faktisk en samarbejdspartner. Og jeg tror, at noget af det allervigtigste for fagbevægelsen, det er at finde nogle nye aktiviteter, en ny eksistensberettigelse. Og det er for eksempel at gennemføre kurser for deres medarbejdere, og igen, ikke bare en foredragsholder, men noget, der virkelig gør en forskel. Det tror jeg faktisk er noget, der virkelig ville virke, og inspirere deres medarbejdere til at blive dygtigere og skabe mere værdi. Og der kunne fagbevægelsen gøre et kæmpe arbejde, og dermed finde sig en ny eller en supplerende eksistensberettigelse, og det er der behov for. Tak, det lyder spændende. Tak skal du have.